3 ting, som forældre tror om sabbatår i udlandet, og hvordan det egentlig i virkeligheden er. Myte nummer 1. Det er ikke andet end fest og druk hver eneste dag. Virkeligheden er dog en anden. En hverdag, når du tager dit sabbatår i udlandet, består typisk af et fast job, kollegaer, nye rutiner, og hvis man vælger en af de mere eksotiske destinationer, så er der jo mulighed for, at man kan tage på stranden, når man er fri. Myte nummer 2. Det er utrygt og farligt. Men også her forholder virkeligheden sig altså helt anderledes. Der er nemlig dansk support, en række danske rekrutter, der har stået i fuldstændig samme position selv, dengang da de selv var unge og tog til udlandet. Hjælp til at skaffe et dansktalende job, hjælp til bolig og hjælp til at skabe et socialt netværk. Myte nummer 3. Et sabbatår i udlandet er fuldstændig spild af tid. Og det er selvfølgelig heller ikke rigtigt. For det første giver det livserfaring. Du får mulighed for at prøve at stå på egne ben. Det er en mega fed følelse at have oplevelsen af faktisk at tage ansvar. Det er super godt at kunne skrive på sit CV, når du kommer tilbage til Danmark igen. En arbejdsgiver vil helt sikkert se det som en positiv ting, at du er selvkørende, er vant til at tage ansvar og kaster dig ud i ting. Og så er der jo rig mulighed for, når man bor i et andet land, at udvikle sine sproglige færdigheder, at lære noget om en ny kultur, at opleve noget andet end hvad der sker i lille Danmark og udvikle sig som menneske. Hvis du er et ungt menneske eller er forældre til et ungt menneske, der overvejer at tage et sabbatår i udlandet, så tjek Jobscout ud. De har altså destinationer i hele Europa og har hjulpet så mange unge mennesker med at få deres livsoplevelse. Rigtig god fornøjelse.